Så hele teksten med, hvis man sådan en tekst snart. Record. 3, 2, 1. Jo ældre jeg bliver, jo mere forstår jeg, men hvad skal jeg bruge det til? Tiden den går, og pludselig forgår jeg, for tiden den gør som den vil. Jeg er almindelig dødelig, jeg er en parentes, eller måske er jeg et punktum, eller et stort udråbstegn. Og nu det er for sent, virkelig at dø jo, så jeg spiller bare med på leg. Jeg er almindelig dødelig, jeg er en parentes. Måske skal jeg begraves, eller måske brændes op. Mine organer kunne godt overdrages til en knap, så funktionel krop. Jeg er almindelig.